Mm. Jeg tager simpelthen en video i stedet for. Så kan vi hive et billede ud af det. Jeg kan også sende en lille stykke video, bare et lille stykke. Ja. Fordi min mor, hun har sådan en ramme med, hvor jeg finder det. Ah. Det er så flot. Ja. Marker, han er fuldstændig ligeglad med, at Sigga er her. Han skal bare op til Frej. De er bare bundet sammen, de to. Nej, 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 nej. Bare bliv foran. Fordi han er godt af, at... han skal være både forrest og bagerst. Stjæler Jørgens græs. Det er et vandingsanlæg, Mikmak. Jo godt. Dygtig. Jeg makker. GoPro, stop recording.